Ja, der står et en, så bliver der fuldt. Nej, hvor fanden var det? Nej, så kører han hen, der var der skudt noget. Kører han bare ind. Sådan var det. Jo, så var jeg på hans hjørnetidsdag, så den jeg tager lige traktor, så går han se min traktor. Ja. Så kører han ud, så kommer kun lige ud til, hvor? Det var meget tænder, det er ikke mere benzin over. Nej. Skulle det ikke altså. Så heller lidt benzin over. Det er ikke 30, man vil. Ikke i 100 år. Så prøver jeg at skive det lidt af til indsprøjtningsformen, hvor du har det nyt. Ja. Jeg har ikke en skiver. Så kom det at se, hvad satan, så var der gået en sikring. Så den sikring, det var gået. I med en ny jo. Start, så gik den. Så gik aflængen, så begyndte jeg at rykke derfra. Og så bredte sikring. I med en ny sikring. Så start, så gik den fint, så gik en stykke til, så begyndte jeg bare at rykke igen. Nej. Så var benzinpumpen, det var vel den over bremsrøret. Ej. Akkurat med Polen i det. Hold kæft, det kunne have ikke en brandmand. Det havde været godt, at vi havde fikset med det bremsrørværk. Ja. Ja. Ikke? Hvad fanden? Hvad er det? Skal jeg godt have lidt noget til det, skal jeg?